Sæt dig godt til rette. Og hvis du har lyst til det, så luk øjnene. Start med at lægge mærke til måden, du sidder på. Hvordan du hviler på underlaget. Og giv dig selv lov til at bruge de næste tre åndedrag til at hvile en lille smule tungere sammen med hver eneste udånding. Prøv at lægge mærke til, om der er nogle særlige tydelige kropslige signaler lige nu. Hvad tænker du? Hvilken stemning er der hos dig? Læg mærke til din puls, dit hjerteslag. Og træf en venlig, men også bestemt beslutning om at acceptere, at det er, som det er. Det er helt okay. Beslut dig for at lade dagens tidligere hændelser og oplevelser være der, hvor de er. At de ikke længere skal have din opmærksomhed. Og prøv nu at sidde lidt lige her, fra øjeblik til øjeblik, at have din opmærksomhed på dit åndedræt, sådan som det er, uden at du påvirker det eller forsøger at lave det om. Men læg blot mærke til åndedrættet. Lad din opmærksomhed følge åndedrættet ind i kroppen. Og lad så opmærksomheden følge åndedrættet ud af kroppen igen. Og sid blot lidt her med din hele fulde opmærksomhed. Åndedrættet. Denne lille kom til stede meditation er slut, når klokkerne lyder tredje gang. Giv dig selv lov til lige det øjeblik, hvor du åbner øjnene og vender tilbage til rummet. Med din opmærksomhed igen, og lige mærk, hvordan du har det, lige i det øjeblik. Tag den tid, du har brug for til det.